Nu viser vi en hjertegribende dokumentar om lille Ella, der får leukæmi, og om den kamp, hele familien skal igennem for langsomt at vende tilbage til livet. Hvem kommer der? Hvem kommer der? Hej, skat. Cykel du bare videre. Det her er min datter Ella. Hun er 4 år gammel, og hun har lige fået sit hår tilbage. Ella har nemlig været syg. Faktisk lige siden hun var baby. Hun har haft kræft. Nu har jeg uden hår lige så bare. Nu er hun på vej til at blive rask igen, efter flere års kamp. Hvad har du datter med? Det her er min mand, Ellas far Anders. Og det her er Ellas store søster, Nora. Sådan her. Det er mig. Jeg er Ellas mor. Vi har filmet vores hverdag. Og her er vores historie. Nu nåede jeg ikke at se, hvad den sagde, Ella. Den sagde bibelip. Ja, jeg nåede ikke at se, hvorfor den sagde bibelip. Det ved jeg, men jeg prøver bare på Jamen, OK. der skulle lige have set den først. Ja. Jeg skulle have set først, hvorfor den sagde det. Ja. Det vendte helt op og ned på vores lille familie. Vores 2 børn er jo det bedste, vi har. At kunne risikere at miste Ella til kræften, det var en helt uforståelig tanke. Nu skal jeg lidt ned i nakken. Det er det, jeg gør nemlig her, tænker jeg på. Ej, hvad? Kommer hjem af mor lige gået, hvor vi har skiftet til at være hos enten Ella på Rigshospitalet eller hjemme i Roskilde hos storesøster Nora. Prøv lige en til. Der har været dage, hvor jeg havde ønsket, at hun kunne få fred, og at Anders og Nora og jeg kunne komme videre med vores liv. Jeg skal lige have vasket hænder. Det er ubeskriveligt hårdt som forældre at skulle være vidne til alt det, ens barn skal igennem i sådan et sygdomsforløb. Hvad er det? Det er bryllupskage. En bryllupskage. Det er tit sådan, at når jeg tænker på Ella, så er det forbundet med smerte, for hun har været rigtig, rigtig meget igennem. Jeg savner dig. Det er meget frustrerende ikke at have kontrol over sit liv. At få familien opsplittet på den måde, som det jo er nødvendigt, når det ene barn konstant er indlagt. Og så skal vi have en stor sprøjte mere. Jeg vil lukke. Så nu får du lige din weekendmedicin. Værsgo, Ella. Da Ella igen fik konstateret kræft, så besluttede Anders og jeg os for at prøve at filme vores hverdag. Hvad? Hvad var det den første pille for en? Kemopille. Ja. Vi ville dokumentere vores liv på godt og ondt, sådan så Ella forhåbentlig engang ville kunne se det, og måske bedre forstå, hvad det egentlig var, der skete. Så det bare stå helt stille. Vi har også gjort det for resten af familiens skyld, sådan så vi sammen kunne se vores liv lidt udefra. Ella har det lige nu, i denne her jul, rigtig, rigtig godt. I de sidste par dage, der kan jeg mærke, at hun har fået mere energi efter den voldsomme kemo, hun har været igennem de sidste måneder. Hun er frisk og glad og leger.
Så er det selvfølgelig også enormt hårdt, når man ved, at det går rigtig, rigtig godt, at vi så skal til nu her efter nytår og i gang med en kemo, der er så skrap, som vi aldrig nogensinde har prøvet før. For det skal nemlig være en kemo, der kan slå hendes knoglemarv ihjel, så hun kan få postet en ny ind i stedet for at skulle kunne gøre hende rask en gang for alle. Godt nytår, Nora! Slet ikke til at fatte, at det er om en uge, at hun skal transplanteres. Du får jo lov til at få det lille kuffertslot med, ikke også? Der. Ja. Og så kan du få lov til at vælge 3 figurer, du gerne vil have med ind på hospitalet. Og så kan du også få lov at få lidt bord og stol med og sådan noget, ikke? Og det skal lige sprittes af alt sammen. Så hvis du lige vælger, hvad det skal være, så kan du lægge det ned i tasken. Så når vi kommer derind, kan vi ordne det. Hvad skal du i dag? På Rigshospitalet. Skal du sove derinde? Mange gange. Mange gange? Hvordan bliver det, Nus? Godt. Kommer du til at savne Nora? Nora. Men så har I fundet på noget rigtig smart. Når du kommer til at savne storesøster, hvad kan man så gøre? Aner det ikke, så ved du det. Hvad var det for noget, du kunne gøre med telefonen måske? Ring til Nora. Jeg vil ikke have noget af det på. Ella, du skal ind på hospitalet, skatte. Okay. Ella, skal du ikke lige have den her varme hue på i stedet for? Nej. Må du være, så sætter jeg den bare ned lægger den ned i posen, ikke også? Ja, du skal lige sige farvel til Nora. Farvel, Ja. Vi kommer til at savne hinanden, hva'? I dag, der har det bare været en meget, meget, meget mærkelig dag. Det var sidste dag, Ella hun var hjemme i transplantationen. Hun blev indlagt her til aften. Jeg har siddet her og drukket rødvin nede i sengen. Det hjælper ikke specielt. Det var så trist at sige farvel til Ella. Det virkede som om, at hun måske aldrig rigtig kommer herhjem igen. Det har jeg i hvert fald gået og tænkt de sidste par dage. At det her måske sidste gang, vi spiser morgenmad sammen. At det her måske sidste gang, at vi bygger togbanen ned på gulvet. Er det her måske sidste gang, at mine 2 piger, de hygger sig sammen om morgenen og vækker hinanden. Jeg er så bange. Så bange for, at hun dør. Jeg er så bange for, at hun ikke tager imod knoglemarven. Jeg er så bange for, at jeg skulle snart ikke hjælpe på det hele.
Den dag, vi har gået og ventet på i så mange måneder nu, efter Ella hun fik tilbagefald. Se engang. Der er Hello Kitty. Der er balloner. Og der er flag, for hun har fået sin knoglemarv nu. Lille Ella, tillykke med din marv-fødselsdag i dag. Nu går vi ind til Ella på stuen. Her ligger Ella. Jeg ser påskeharen. Okay. Her er min seng. Og stol. Og her er min seng. Og her er Ellas seng. Den er flot. Det er en grøn seng, du har. Hej, Putte. Hvor er du fin. I fredags var en rigtig dejlig dag. Der blev vi godt nok glade. Vi fik nogle helt fantastiske nyheder. Ellas knoglemarv er simpelthen begyndt at arbejde og selv producere celler fuldstændig som den skal, og det er jo det, der er hele pointen. Det gjorde os bare så glade. Vi stod simpelthen med armene oppe i vejret, rent fysisk. Både os og sygeplejerskerne og lægerne. Man begyndte samme dag at slække på isolationskravene, og det vil sige, at vi slukkede for den voldsomme blæser, som har blæst steril luft ind på hendes stue. Vi skulle pludselig ikke have handsker og maske på mere, når vi var tæt på Ella. Det er i dag søndag, og det er nogle dage efter Ellas 4-års fødselsdag. Hun har haft sin nye knoglemarv i en måneds tid. Men der er jo stødt komplikationer til. Mange forskellige slags komplikationer. Lige nu er jeg på vej over til hende, fordi hun er røget på intensiv. Hendes ene lunge, den vil simpelthen bare ikke fungere. Nu går du over og sige godnat til hende, skat. Ja. Lille mus. Jamen, jeg har lige været op hos Ella, og hun er rigtig syg. Hun er helt blå omkring øjnene, og hun ligger bare der. Hun ilter faktisk ikke engang det, hun skal, selvom hun ikke er i respirator. Og inde ved siden af, der står døren åben ind til en stue ved siden af, hvor der ligger en pige, som er ved at dø. På grund af en fejlslåen transplantation, som gik i lungerne. Fuldstændig det, vi er på vej ud i. Når livet er allermørkest, er der lysglimt. Når der lige pludselig kommer nogle musikere forbi og spiller på intensivafdelingen, og man mærker, at lægerne de kæmper alt, hvad de overhovedet kan for vores lille pige.
I lørdags havde Ella ligget en måned på intensivafdelingen i respirator. Det var meningen, at hun skulle ud af respiratoren i morgen. Vi skulle så småt begynde at genoptræne hende, så hun kunne komme ned på transplantationsafsnittet igen. Her i dag, der skete så bare noget andet, som ikke var planlagt. Hun fik en ny blødning i lungen. De ved ikke, hvorfor det sker, lægerne. De ved bare, at hendes blod ikke kan finde ud af at størkne. Så det bløder alle mulige steder fra inde i hendes krop, og hun hoster ganske enkelt blod op. Og det er meget, meget voldsomt at se og opleve. Hun trækker ikke vejret godt nok til, at hun kan få lov at være vågen. Tænk, hun har månedsdag her på lørdag faktisk. Så har du ligget her en måned eller heroppe i respirator. Jamen, jeg er fuldstændig ved siden af mig selv. Jeg har ikke sovet i... Ja, nu skal jeg til at tælle. Jeg tror, det er 4. nat, jeg ikke har fået min søvn ordentligt. Jeg tror, jeg bare har sovet sporadisk et par timer. Men selv når jeg er hjemme, kan jeg ikke sove, og jeg er faktisk rigtig gal i hovedet, fordi jeg burde jo egentlig i bund og grund bare slappe af, når jeg er sammen med nogen og få min søvn. Men altså, jeg kan simpelthen ligge til klokken 5 stykker om natten, altså, og ryste af angst. Det er vanvittigt spændende. Om en halv time, så kommer Ella ud af respiratoren. Respiratoren, som hun har ligget i 1,5 måned. Hendes immunforsvar er stadigvæk ikke det, man ønsker, det skal være. Men hendes lever, hendes nyrer og hendes lunger har fået det så godt nu, at man mener, det er forsvarligt. Lige om 5 minutter skal Ella ekstuberes. Det betyder, at hun skal kobles af sin respirator for første gang i 1,5 måned. Kommer hun til at trække vejret selv. Og så troede jeg jo, at det var sådan noget med, at røret skulle ud, og den der slange, hvor ballonen lukker til, den skal ud, og apparatet kom langt væk. Men nej, slangen bliver i næsen et lille stykke tid endnu. Så kommer du lidt op, Ella. Nu skal Ella have sit respiratorrør ud. Ella skal simpelthen kobles for respiratoren. Ja! Så kommer den lille bitte en. Hvad siger du? Du har fået stemme tilbage. Det har du også, ja. Det har du også. I dag er første dag tilbage på transplantationsafsnittet. Ella nåede at ligge på intensiv afdeling i respirator i 1,5 måned. Man kan ikke sige, at vi tager fat, hvor vi slap, for Ella er et helt andet sted. Hun kan ikke bevæge sig. Hun kan ikke rigtig tale. Hun kan ikke selv trække vejret endnu, uden at få hjælp. Men hun er stabil.
Har du sovet i lang tid? Ja. Hvorfor har du sovet så lang tid, Ella? Mor, kan du ikke holde op med at filme? Skal jeg holde op med at filme dig? Ja. Er jeg strid? Jeg bliver ved med at filme, når jeg siger, at jeg ikke skal. Ja. Glæder mig. Hvad siger du, Nora? Jeg glæder mig. Ja, det gør jeg godt nok også. Jeg vil her. Har det den, at du skal være rigtig stabil, når du skal have, ikke? Hvor du kommer til at tage. Pas på hendes arm. Jeg hjælper dig lige op. Så. Er det okay? Så. Hvad er du dygtig, Ella? Du ligger og vinker med armen. Så. Hov. Skal vi prøve igen? Ja. Ja, okay, vi prøver lige igen. Det er lige ned. Er du klar? Ja. Okay, værsgo, Ella. Nej, hvad er det, gamle smøl? Et brev fra Klorhydris. Kan du selv, Ella? Hvem er det? Hun er en Hvad? troldkvinde, og nu vil hun købe Azrael. Den gamle kat. Det er noget af det sjoveste, jeg længe har hørt. Det er ikke noget at grine af, skæmte smøl. Hvor utroligt det end lyder, er der chance for, at Azrael er den nøgle Klorhydris mangler for at få adgang til magten over den magiske grøn. Den bliver stor. Der er mere tilbage. Hov. Der er virkelig en krabbe. Ja, hvor boede den henne? På stranden. Boede den på stranden? Fint. Jamen, hvor gemte den sig henne? Jeg kunne jo ikke finde. Gemte den så op i træet? Så hopper jeg lige tilbage og gemmer mig. Ej, du kom det igen. Så var du den gode til at ramme igen. Genboen har flag op. Der er min lille Ella med. Hej, Eltu. Er du kommet hjem til os? Hej, skatte. Har du datter med? Hej. Hej, muser. Ikke så varmt. Jamen, nu er vi alle fire samlet herhjemme igen. Vi skal til at få en ganske normal hverdag til at fungere. Som en helt almindelig familie. Anders han er startet på arbejde, og Nora er tilbage i sin skole. Hun kan stadig ikke have venner med hjem på besøg og lege, på grund af Ellas immunforsvar. Det er ikke helt i top endnu, men det bliver bedre for hver dag, der går. Vi har godt nok været på en lang rejse. Men jeg føler, at vi er ved at være i mål. Det skal nok komme. Det tror jeg på nu. Hej, skat. Cykel du bare videre. Lige nu sidder Ellas mor Dorte klar ved tasterne på tv2.dk, hvor du er mere end velkommen til at stille hende dit spørgsmål. Det er jo i denne uge, vi står sammen om at knække cancer, og hvis du vil være med i Danmarks største indsats mod kræft, så send en sms, hvor du skriver knæk til 1234, så donerer du 150 kroner til kræftens bekæmpelse. Senere i Krop Umulig ser lægerne på forskellige kræftformer og på, hvordan de kan behandles. Det er efter